Vi vil få så mange europæiske lande, som vi kunne, til at være med i vores union, så vi kunne gøre hele Europa til et stort, vidt omfattende socialistisk velfærdssamfund. Vi vil skabe flere jobs og social-økonomisk sikkerhed til alle. Sådan vil vi undgå, at nogen går fallit, og vi vil være bundet til hinanden, hvis der kommer en økonomisk krise eller krig. Europa vil være en ny supermagt og ikke føle sig truet af store lande som USA og Kina. Men for at sikre, at EU ikke vil blive et stort diktatur, hvor en person har magten over ca. 500 millioner mennesker, vil der blive lavet delstater ligesom i USA og Tyskland. Der vil blive et demokratisk såkaldt delstat med en repræsentant fra hver delstat, der er med til at tage store beslutninger inden for hele EU-samfundet. This is USA, United States of Europe. We are Europeans.